Ekspertindsigt. De nyeste trendene inden webdesign og digital markedsføring. Velkommen til dagens video for småbedriftsejere, som ønsker at lykkes i den digitale tidsalderen. Hvad er det, som skiller gode bedrifter fra exceptionelle? Svaret ligger ofte i, hvor godt du udnytter webdesign og digital markedsføring. Bliv med for værdifulde tips fra en brancheekspert. Se for dig, at netsiden din er butikfacaden din. Ville du ikke, at den skulle imponere? Samtidig er markedsføringsstrategierne din invitation til kunder. Hvis disse ikke fungerer sammen, risikerer du at miste både troværdighed og salg. Ingen småbedrift har råd til at overse dette. Digital markedsføring hjælper dig at nå kunderne dine der de er, på mobiltelefoner og datamaskiner. Med rigtig strategi kan du skille dig ud, bygge mærkevaren din og skabe varige forbindelser med kunderne dine. Hvad er vigtigt for en netside i dag? Hvor ekspert påpeger trender som minimalistisk design, lynrask lastetid og tilpasning for mobilbrug. Flere brugere end nogen gang besøger netsider via smarttelefoner, så en responsiv netside er ikke bare ønskelig, den er nødvendig. I tillæg handler moderne design om brugervenlighed. Gør det enkelt for kunder at finde information, de trænger, bestille produkter eller kontakte dig. Et enkelt og intuitivt design giver resultater. Hvor ekspert trækker frem vigtigheden af at mestre sociale medier som en del af markedsføringsmixen. Platformene giver direkte tilgang til målgruppen din, men kræver en tydelig stemme og visuel tilstedeværelse. Autenticitet bygger tillid og loyalitet over tid. En anden trend? AI-værktøj for markedsføring. Fra automatisering af e-postkampagner til personaliseret indhold, giver AI kreative måder at engagere kunderne dine. Det er tid for at jobbe smartere, ikke hardere, med markedsføringsbudgettet dit. Er det overvældende at starte? Du trænger ikke gøre alt på en gang. Begynd med en vurdering af netstedet dit. Opfylder den kravene til moderne design og mobilvenlighed? Hvis ikke, kan opgraderinger give direkte afkastning. Når det gælder markedsføring, test små tiltag først. Kanskje en kampagne på sociale medier, en opdateret SEO-strategi eller en e-postliste med tilbud. Se på dataene og byg videre på det, som fungerer. Tak for, at du deltog i denne video. Vil du uddybe, hvordan du kan bruge webdesign og digital markedsføring for at vokse din småbedrift? Lyt til fuld længde på vores podcast, der vi går i dybden med eksperten. Klik på linken i beskrivelsen og tag det næste skridt mod succes.